Så er dagen ved at være slut. Jeg har haft kamera monteret på buen hele dagen i dag. Jeg var på jagt fra solen stod op til nu. Men jeg glæder mig til at vise hvad jeg oplever i dag. Og jeg ryster nok på hovedet af bukkelarm, jeg lukkede, men havde det været rålarm, så var det helt sikkert blevet skudt. Men det var altså fredet. Jeg lige hos Hancock. Snækhammer. Det virker. Jeg skal lige forbi på en. Så prøver vi lige igen. Så skyder jeg ind nu. Åh, han er ikke helt ved. Det koster bare S2 bil. Sådan. Det er over 2 kok i dag. Ej, det var heldigt. Det var sjovt. Nu har jeg prøvet på at videofilme mange gange. Nu lykkes det. Så skal jeg bare til at finde bil. Det er nok ikke så let.